Godmorgen, velkommen til Viborg Bryghus. Det er mig, der er brygmester. Mit navn er Peter Sprøder. Jeg skal lige ind og tjekke, om dagens øl er klar. Og så min assistent Michael, han er over og kværne noget malt i mellemtiden. Jeg vil helst have en øl, der smager godt, og det skal de gode råvarer til, for at det går an. Jeg startede en blit vrivlvind i det her, eller malstrøm, som det hedder på dansk. Og så skænkede jeg malt lige så stille og roligt i, så den tog malten og fordelte den sig over overfladen. Selvfølgelig betyder det meget, at man har de gode råvarer, men det er også lige så meget, hvordan man behandler råvarerne, det betyder noget. Du er ved at være klar. Ja. Michael han hælder i, og jeg fanger den i opløbet, før den rammer vandet. Så kan jeg sprede den ned, og så bliver den hurtigere at gå ud og forsvinder ned i vandmængden. Det er helt fantastisk, sådan brødagtigt og herligt. Men det er også derfor, jeg sikkert er blevet brygmester i sin tid, fordi jeg kan ikke undvære det her dejlige aroma, som kommer af blandet malt og vand sammen. Og den er åben. Nu begynder jeg at flytte, så hvis man holder øje med ølstanden eller urtstanden, så vil man se, at den begynder lige så stille og roligt at falde. Jamen humlen, det er jo det, jeg skal tilsætte nu. Det er en blomst, som skal til for, at øllet ikke skal blive alt for sødligt og varmt at drikke. Så det er sådan en god modvægt til alt det sødme, som malten ellers sker. Så skal det være en strejf af et eller andet, som jeg vil ikke sige, man ikke kan sætte fingre på, men som man stopper op og tænker, hvad er det, jeg har? Hvad er det, jeg drikker lige nu? Så er jeg i gang i at flytte urten, som er fagsprogsbetegnelse for det sukkervand, som engang skal blive til øl, over i min mæskekar, fordi at jeg gerne vil have filtreret alle humleblomsterne fra, som jeg lige har tilsat for lidt siden. Ja, så skal jeg lige tage et prøve af det øl, jeg skal tage op her på fredag, fordi jeg kan godt lige tænke mig at vide, om den er en ordentlig kvalitet, før jeg kommer det på flaske. Det er meget vigtigt, at de øl smager, som de skal. Ja, fejler ingenting. Den er helt fenomenal, som den skal være. Det smager godt. Så den kan godt lige gå til tapning. Munken er min hyggestue, hvor jeg tager hyggen ud hjemme og inviterer folk herop for at smage. Vi skal også have noget, vi kan tøve, ikke? Sådan skal øl smage. Jamen selvom det virker lidt kliché at sige det, så vil jeg sige, kærlighed er det vigtigste. Det er jo kærlighed til alle de trin, der går hen og bliver den helhed, der er et glas øl. Og oplevelsen, som
man får af at drikke den her øl. Skål, Peter. Skål. Jeg gør mere end bare at lave øl. Jeg laver hygge ud i alle de viborgensiske hjemme, når de køber en af mine øl. Det er jo ikke en øl, de bare bæller, det er en øl, som de vil skabe stemning med. Jamen i bund og grund, så handler det alt sammen om smag. Og den er god.